Okay, så her på det her billede ser vi 4 forskellige molekyler. Pilene viser, hvor let de har ved at trænge igennem fedtmembranen omkring centralnervesystemet. Og de næste pile, vi ser her, viser så, sådan, hvor god en virkning de har på selve den nervecelle, der skal påvirkes af molekylerne. Og det første, vi ser, er kodein, som trænger ret nemt igennem fedtmembranen, fordi at den har en mitoxygruppe her, som er upolær. Molekylet er overvejende upolært og trænger derfor nemmere igennem fedtmembranen. Det næste molekyle her er morfin. Det har rigtig svært ved at trænge igennem fedtmembranen, fordi at den har 2 hydroxygrupper her på benzinringen og på nummer 6 carbonatom, som er polære, og så har den en aminogruppe, som også er polær, og det gør, at den har svært ved at trænge igennem. Til gengæld, når den når nervecellen, har den en rigtig god virkning på nervecellen, fordi at dens hydroxygruppe på benzinringen er det, der afgør, hvor virkningsfuld den er på nervecellen. Det glemte jeg også lige at sige i forhold til det her kodein, at på trods af, at den trænger let igennem fedtmembranen, så har den ikke en særlig god virkning på nervecellen, da den ikke har hydroxygruppen på benzinringen. Faktisk tror jeg, det er noget med, at kodein, eller at morfin har en 1000-del bedre virkning, end kodein har, på grund af dets hydroxygruppe på benzinringen. Det næste, vi har her, er heroin. Det trænger nemt igennem fedtmembranen, fordi at det har de her 2 upolære grupper. Til gengæld har selve heroinen ikke en specielt god virkning på nervecellen, men den laver en hurtig hydrolyse og omdanner sig til morfin, så den kommer til at have en stærk virkning på nervecellen. Det sidste molekyl, vi ser her, er 6-metoxymorfin, som er, hvor man har gået ind i morfinmolekylet og byttet den hydroxygruppe, der normalt sidder på carbonatom 6 nede i bunden her, byttet det ud med en metoxygruppe, som gør, at der frem for en frem for at det så er polært, så kommer der en eter på, som gør det upolært. Og det gør simpelthen, at molekylet har nemmere ved at trænge igennem fedtmembranen omkring centralnervesystemet. Og når det så når frem til nervecellen, har det stadig, ligesom det oprindelige morfinmolekyle, en god effekt, en rigtig høj virkning på nervecellen, fordi at man har lavet hydroxygruppen på benzinringen blive. Grunden til, at man ikke går ind og udskifter hydroxygruppen her på benzinringen, på trods af, at den er polær og derfor har sværere ved at trænge igennem fedtmembranen, er simpelthen fordi, at det er den, der afgør, at morfin har så høj en virkning, som den har. Det er også derfor, at selvom kodein har rigtig nemt ved at trænge igennem fedtmembranen i forhold til morfin, så har det så lav en virkning på grund af det manglende på benzinringen, at det bare ikke har lige så god en virkning. Derfor er det nødvendigt at lade den polære gruppe heroppe blive, men ved at skifte den polære gruppe hernede ud med en upolær gruppe, har det modsatte virkning i forhold til, hvis man gjorde det heroppe, og kan så gøre, at molekylet når bedre igennem fedtmembranen.